I dag er det Hannas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Ja, du skal leve. Ja, du skal leve. Ja, du skal leve højt i 100 år. Ja, du skal leve. Ja, du skal leve. Ja, du skal leve højt i 100 år.